et rejsegilde mere her i Horsens Kommune, og den her gang med familieboliger, ældrevenlige boliger her i Sejt. Og jeg synes, det er imponerende, som Horsens Andelsboligforening, jeg tror, er 1954, hvis vi skal være helt præcis, at I har gået ind i den her opgave med at opføre de her helt fantastiske rækkehuse, som gør det muligt for ikke bare borgerne i Sejt, men i særdeles borgere i Sejt, hvis man ønsker at lave boligskifter og blive i Sejt, og det er der heldigvis rigtig mange, der gør. Giv dem et endnu større udbud af nye, moderne boliger, som også er vigtigt for ikke bare mig, men kommunalbestyrelsen i Horsens Kommune også er prisvenlige. Og det er de. Og de skaber jo rent faktisk også her i det her miljø muligheden for, som mange efterlyser, også et seniorboligfællesskab. Og det har egentlig været strategien i Horsens Byråd i lang tid, det er, at man også i vores mindre byer rundt omkring i kommunen skal have mulighed for at få en ny bolig, mindre bolig, når man ønsker eksempelvis at sælge sit parcelhus, eller hvad man nu bor i, og så flytte i noget mindre. Det er ikke alle steder i det her land, det kan lade sig gøre. Det kan det i Horsens Kommune, fordi der rent faktisk er nogen, der også har lyst til at købe de hus, der bliver sat til salg. Og så lang tid vi så også sikrer, at der både er mulighed for at bo i den store by, men også i alle vores mindre byer, så er der rent faktisk også boligforeninger, der kan udfylde det ønske, som de er sat i verden for, nemlig at skabe gode, moderne boliger til os alle sammen i samfundet Danmark. Og det vil jeg gerne rose jer for som boligforening endnu en gang. Jeg synes, det er imponerende, som I gang på gang kan være med til at levere på de her ønsker, som vi som kommune stiller og jeg overfor. Og det kræver altså noget af en boligforening at løfte de her opgaver. Så en kæmpe stor anerkendelse og respekt for det her projekt, vi står i dag til rejsegildene. Så er der nogle håndværkere. Uden dem, så stod det jo ikke. Det er jo ganske imponerende, når man kørte forbi her for nogle måneder siden, så var det en mark, så kommer der nogle varer, nogle mursten og andet, og så står vi her med et byggeri, som visse steder næsten ser færdigt ud. Kæmpe stor respekt for håndværkernes indsats i det her byggeri også, og tak til jer. Så jeg vil gerne lige her, når jeg slutter af med at sige, jeg håber på, at byggeriet færdiggøres rigtig godt til sidst, med alle rådgivere og andre, og ikke mindst håndværkerne, så vi klapper alle de håndværkere, der til daglig går for det her til at ske, og så selvfølgelig også vores boligforening, som har leveret så stærkt, også her i Sejt. Tak for ordet. Vil I klappe af dem? Og den næste taler, det er Hans, som er formand for Horsens Andelsboligforening. Velkommen på podiet, Hans. Kære håndværker, arkitekt, byggeledelse, leverandør og kommunale repræsentanter, gæster og medarbejdere. Velkommen til vores rejsegilde på det, vi kalder Sejt Søndermark. Rejsegilde er håndværkernes festdag, hvor murene står færdige, bjælkelaget er lagt og tagkonstruktionen er rejst. Et nyt fælles boligområde med 18 almene boliger med 12 stykker af 93 kvadratmeter og 6 stykker af 64 kvadratmeter. Alle har egen p-plads uden og udendørs skur og et mindre haveareal. Det er mig en fornøjelse, at vi kan holde rejsegilde her i nogle af de første lukkede huse, som vi har hernede. Og projektet det er planlagt siden starten af coronaperioden i samarbejde med Horsens Kommune, hvor det ligger os på sinde også at opføre nye almene boliger i det nære opland. Det glæder os, at projektet med Horsens Kommune i spidsen nu kan realiseres. Under licitationen viste sig, at Eikel Rasmussen AS havde vundet entreprisen på opførelsen af boligerne. Vi har tidligere i regi af Bolig Horsens arbejdet sammen med Eikel Rasmussen, og helt fra starten har der været et godt samarbejde. Derfor tænker vi også, at det yngre par med kortere eller længere pendlerjob er velkommen, ligesom vi tænker, at den primære selvhjulpen senior kan få en god omgivelse her i boligafdelingen. Til slut vil jeg ønske for Sejt Søndermark, at færdiggørelsen må lykkes i god kvalitet i fint tempo, således at vi kan holde aftaler omkring indflytning. I anledning af rejsegilde håber vi sammen kan håbe til en trefoldig hurra for håndværkerne og for udførelsen af de kommende beboere. Hurra! Jeg har en taler med jer, som er Susanne fra Pluskontoret. Og nu er vi samlet i dag for at holde rejsegilde
for en fin lille boligbebyggelse, der skal ligge her i udkanten af Sejt. Det kommer til at være udsigt over grønne vidder, og det kommer til at ligge rigtig fint her. Det bliver 18 gode rækkehuse, nogle med 2 værelser og nogle med 3 værelser. Og de kommer til at ligge her i tilknytning til en stille indre vej. Jeg fik lige at vide fra håndværkerne, at noget af det næste, de skal, det er at have jævnet det ud, så man kan komme direkte ind i boligerne. Og så bliver de jo lidt mere ældrevenlige også, når man kan komme ind og ud, selvom det kan være lidt hårdt at gå op ad skrænderne. Det skal vi ikke til. Området er blevet fremtidssikret. Det har faktisk fået sin egen lille regnvandsø hernede. Og det kan jo være en god ting på uger som denne her, når vejrguderne ikke lige er med os, som de har været hele sommeren. Det er fremtidssikret, så det kan styre regnen, også når klimaændringen eventuelt kunne komme. Jeg synes, det tegner rigtig godt, og glæder mig i den grad til, at det står færdigt med belægninger og overflader, som små rækkehuse med store lyse rum, det kan man allerede begynde at fornemme i dag, udført i gode gedigne materialer. Tak. Velkommen til, Nikolaj. Jeg hedder Nikolaj, jeg kommer fra Egil Rasmussen. Og et rejsegilde, det er traditionen tro, en fejring af håndværkerne. Og jeg vil gerne takke Bolig Horsens og Horsens Andelsboligforening af 1954 for at holde den her fejring af håndværkerne i hævd. Det er et symbol på, at byggeriet er rejst og at der er spær på husene. Spærrene er godt nok ikke op på alle husene endnu, men symbolet er stadigvæk rigtigt nok. Og vi har kun ros til samarbejdet indtil nu. Og jeg kan med glæde konstatere, at vi også har haft lidt samarbejde overfra, fordi at vi har jo haft godt vejr hele sommeren, så. Men, og det havde jeg egentlig håbet på, at jeg kunne sige, at vi også havde i dag, men ja. Det er værd, det er lidt godt lige for tiden. Men lad os håbe det, venner. Om kort tid, så begynder anlægsarbejdet, og så lige stille at tage form. Og inden jul, så forventer vi at tage tag på de sidste boliger. Og til sommer, så kommer I til at bosætte området. Og jeg vil godt slutte af med at ønske om et fremtidigt godt samarbejde. Og jeg ser frem til at følge byggeriet til dørs. Og så vil jeg selvfølgelig godt ønske boligforeningen og beboerne stort tillykke med byggeriet. Nu er der pølser, og hvem andre end Knud fra Knuds og nu Stines pølsevogn. Tredje generations pølsevogn på Vitus Beringsplads vil jeg godt byde på pølser herinde.